Kemo og jeg. Her er jeg. Halløjsa. Tro det eller hvad? Jeg er single. Red light on me again, a restless joy repeating my last words. I'm in love with your grace, my tired girl. I'm surprised by the fact that you are in this world. Mit navn er Simon Jensen. For 2 år siden fik jeg konstateret kræft i drøblen. Velkommen til mit liv. As my eyelids they fall and open in a Jeg kan godt føle mig en smule ensom, men jeg klarer det. Selvtilliden, det er lidt noget, men jeg elsker bare at shine mig lidt op, når jeg skal i byen. Jeg kan godt lide at se godt ud. Derfor bruger jeg også meget tid på at vaske det hår, jeg nu engang har tilbage. De sytter hårrester. Men ja, jeg pudser min nisse 3-5 gange om dagen. Nej, den er flot. Min nisse altså. Jeg har været danmarksmester i dans. Nu er jeg stoppet. Se mig lige en gang. Uha, hvor jeg danser. restless joy repeating my last words. I can see by the Køleskabet er som regel tomt, ligesom resten af min tilværelse. Så jeg går tit ud og spiser. Alene, selvfølgelig.